formand for HK Privat Midtvest, Inger Strandorf, kom i årets beretning både ind på uddannelse og på arbejdsmiljø. Vi skal nå mere, vi skal være robuste, vi skal være fleksible, vi skal arbejde på alle tider af døgnet. Men vi ved, at vi kan ikke nå mere og mere på samme eller kortere tid. Vi skal alle være med til at forebygge stress. Ingen skal blive syge af at gå på arbejde. Næstformand for HK Privat, Marianne Vind, gæstede også generalforsamlingen i Herning, og hun fortsatte snakken om arbejdsmiljø. Vi snakker jo lige sammen til frokost om, hvis der er noget. Men det gør man bare ikke. Og når der ikke er en arbejdsmiljørepræsentant, så er det måske svært at få talt om det her med arbejdsmiljø i løbet af året. Men man skal faktisk følge loven en gang om året tale om, hun går der hos os med arbejdsmiljøet. Og jeg vil selvfølgelig gerne anbefale, at vi stemmer på Niels. Og det var Niels W. Petersen fra Skive, der genopstillede til posten som næstformand i HK Privat Midtvest. Ja, det var min anbefaling, eller bestyrelsens anbefaling. For god ordens skyld, er der andre forslag? Det er det ikke. Niels han er valgt for 2 år. Til slut talte René Nielsen om at være den motiverende kollega. Hvad? Hvad gør du? Hvad er dit bidrag? Af mig? Dit. Hvad gør du? Altså, tager du de nærmeste her, og så sørger for, at de så ligesom er noget med at ringe spredet i vandet og sådan noget. Det er altid nemt at stå der, lala, dit og datter og muligt andet, men de ændrer sig, og det er bare nødt til at acceptere. Så kan vi komme på kursus, i forandringsparathed og innovation og vækst og sådan noget. Det kan vi sagtens, men vi forstår ikke en skid af det. Det gør vi ikke seriøst, det gør vi ikke. Det vi godt kan lide, det vi opdrager med, det som vi elsker, det som står allerforrest, det hedder tryghed.